Hi and welcome to dinner with Skilla. 4 o'clock. Ladies night. And it's this one. Yeah. So, yeah, man. Okay. Save it. Well, ladies night. Det er fint. Så jeg så to tøj på den vand, men det var ikke. Men chicken. Little chicken. Tøj chicken. Mango. Alle dem her. De her tre. Ja, dem som der er i venstre. Og undtagen den der. Nej, jo, den er også i venstre, men den popper ud. Så. De her to i hvert fald er dem, man skal vente på. Hun laver en lyd, og når lyden bliver væk, og hun kravler i venstre. Dum, så hun med. Og ja, hun går bare væk. Også noget mere. Okay. I ved jo allerede, hvis jeg siger mere, når vi er med andre steder. Jeg ved ikke, hvad jeg taler om nu. Okay, ladies night der. Jeg er 20. Hey, min klassis. Ikke kig den vej. Den har jeg. Men Foxy, jeg har ikke kig den her. Så det er pludselig med lys. Okay, lyden er lidt høj. Alle de steder, hvor Foxy skulle være, var lige her. Så Pippi, hvem har samlet med Foxy, Little Foxy nu? Det her er så under. I thought it would be easy tonight. Der. Nej, okay, Widow Chica er her. Hvordan skal det må gå? Det er jo ikke fint. Det ved jeg allerede. Freddy Circus. Men det er ikke Freddy, og det er heller ikke Freddy. De to er ikke Freddy's. Okay, let's go. Oh, jeg skal have en eller anden plastik. Chicken plastik, tror jeg, det bliver. Jeg får en chicken plastik, tror jeg. Please, jeg får en chicken plastik. Jeg skal få en rolled second. Okay.
see. God damn it. Yeah, no, this is... Why, little Foxy, why you? I'm gonna schedule us via the internet. Yeah, here we see. Måske havde jeg også lidt regnet med, men jeg havde håbet, Will & Foxy havde ferie herfra, på grund af balloonboard. Fordi nu tager jeg bare... Kommer til at tage... Prøv at se, nu er jeg her. Altså, jeg når ikke at få en plads, oh my god. Hvem er det, der kavler af hende? Oh god.
det er så meget, der sker. What? Det er cool. Okay, jeg klipper i hvert fald i video. Jeg er nødt til at klare den. Jeg klipper indtil jeg klarer den. Så. Oh god. Først skal jeg lige klare den her. Er det jumpscare? Er det jumpscare? Hvad er det jumpscare, der kommer? Ja. Puppet Master jumpscare. Jeg klipper videoen ind, så jeg finder en klip. Eller jeg skal ikke finde en klip, jeg skal klare det. Jeg klipper videoen, så jeg klarer det, mener jeg. Ja, yes, up! Det tog. Det er fedt. Det er en chicken plushie med sin cupcake. Freddy plushie, fordi det er Freddy Cirkus, og det er navn Freddy, så jeg tror, man får Freddy Cirkus. Så ja, hvis I kunne lide, hvis I kunne like, så subscribe, så skrive kommentarer, hvis du synes, det er lidt. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ikke sige noget mere, fordi jeg er så glad, at jeg har en Ladies Night, og hej hej.